skulle have opereret mit hjerte, så blev jeg så bange. Så græd jeg og ringede til Ulf, han sagde, du kommer bare herover. Det skal jeg nok lige, jeg skal nok lige få forklaret det. Og så tog jeg over til ham, gik tuden ind ad døren og sad ved hans bord. Vi kender hinanden, vi kunne lige så godt være gift. Ja. Uden at have et uheldigt sexliv, ikke? Ja, jamen, det er jo rigtigt. Og hvad er det, der følger med i ægteskabet? Vi kender jo hinanden, vi ved alt om hinanden. Men også glæde sammen og så videre og så videre. Ikke? Ja. Og også det netop, at man kan skændes med hinanden og blive gode venner igen. Vi skulle aldrig skændes. Åh, det vil jeg nu nok sige. Er det? Altså, ja, nå, det så jeg har ikke opdaget det.